Hvad er du? Hej. Jeg får åbnet min bil. Nej, du skal spørge om det. Ja, du tror. Hvad er dit navn? Hvad er mit navn, der? Ja. Det er jeg. Ja, du er Kent. Er du sur på mig? Nej, er du sur på mig? Nej, unge. Nej, tværtimod. Jeg vil meget gerne have jer over på vores side. Hvad skulle mit kørekort? Hvad siger du? Jeg vil meget gerne have politiet over på vores side, så I er med til at stande de her forbrydere, der forgifter os med de påståede coronavacciner, og på andre måder ødelægger vores land. Vores økonomi for eksempel også. Og der er kunstig lov en masse vågne bag politiet, men der er også en del af snoksår. Nej, det er damen, der sidder her. Det er damen, der sidder her. Ja. Du må, vil du spørge nu om dem? Ja, værsgo. Så må jeg spørge, hvorfor I stopper os? Politiet skal have en årsag til at stoppe dig, det er det, du er med på. Hvad siger du? Må jeg spørge, hvorfor I stanser os? Politiet skal have en årsag til at stoppe folk her. Du vinker til, og så har I været nede på politicenter. Er vi ikke enige om det? Hvor du jo. Var inde og råbe? Skal man... Nej, jeg har slet ikke været indenfor. Jeg kunne ikke komme ind, fordi vagten lukker døren. Ja. Så det var ganske umuligt for, så umuligt for mig. Ja. Hvad vil du... Nej, bare en årsag til at stoppe folk. Det er vel ikke nok, at man vinker til politiet. Det er ganske lovligt, det der. Nej, det er ikke. Jo, det er det. Åh, slet mig at tage fat i mig. Det er dejligt. Jeg kender godt min egen baggrund. Det er ganske lovligt, det her. Ja, okay. Så, men det var faktisk sådan, du har lidt ret, for det var sådan en gang, man ikke måtte dække baggrunden. Men fordi der var så mange mennesker, der tog på ferie, og derfor fyldte deres bil op med alt muligt, så fik folk bøder hele tiden. Og derfor har man lavet op. Nej, jeg vil læse på loven. Derfor har man lavet om på loven. Nu skal du høre, at du bliver sikkert foretrædet første loven ved at have tillægget dine... Det skal jeg vælge dem til. Ja. Ja. Skal jeg vise dig lovgivning? Så er der pækker til politiet i går. Skal jeg vise... Ja, det kender jeg godt til. Ja. Skal jeg vise dig lovgivning, man gerne må? Nej, okay. Så man myrder og skader folk i det her land, og I synes, at I skal komme og forsvare det og give mig et bøde for at vise, at man løjer om immunitet. Det er to forskellige ting, men du skal ikke blande sammen. Du behøver ikke at blande de der ting. Nej, det behøver jeg heller ikke. Hvis I passer jeres arbejde, så skal jeg holde afstand. Det burde, nej, det synes jeg ikke, fordi man forestiller mig, at stikke folk, fordi man kommer til at starte med. Klokken har brudt på Nürnberg-konventionen. Så I passer jo ikke jeres arbejde. Det I gør, det er, at I beskytter systemet og de her kriminelle magtdæver. Det der med, at vi ikke passer vores arbejde, det kan du bare holde hen med til politikeren. Jeg kan ikke modtage en klage. Nej, jeg ved det godt. Men du ved jo også lige så godt som mig, at du jo beskytter jo jer, og de forbrydelser, I er med til at beskytte systemet for jer. Så det nytter jo ingenting. Det er ikke det, det handler om for mig her. Det handler om, at I har været hernede. Ja, er der noget ulovligt ved den her? Kan du tage, hvad det hedder, navnet på de to andre der? Må jeg lige spørge, hvad der er ulovligt ved at være oppe i et vaccinecenter, og vil dokumentere, hvad der foregår og fortælle? Det er jo de bryder sig ikke om, at du har været inde og råbe, ikke også? Nej, jeg spurgte, hvad der er ulovligt ved det? Det ved jeg ikke. Og jeg har jo ikke været inde og råbe, jeg har slet ikke været derinde, ja. Nej, men det er det anmeldelsen, står... den går på, ikke? Jamen, så synes jeg, du skal, skal sigte dem for at have løjet for dig. Ja, det kan du da. Du må da ikke lave en ulovlig anmeldelse i Danmark. Det er ganske ulovligt. Det burde du da vide, Jan. Så det, der sker, det er, at politiet standser os, når vi vil op på et vaccinecenter, for at gå ind og advare, hvad der foregår i Danmark. Og så snart vagtkontoret har lukket døren, men det, han har fortalt til vores politimand, eller politimand Jan, det er simpelthen, at vi er inde og råbe derinde. Og som man kan se en video, vi har lavet, og som bliver udgivet om lidt, så er vi selvfølgelig ikke inde og råbe, fordi vagten nåede at lukke døren. Og så siger politimanden Jan, han må jo selvfølgelig tage ansvar og gå op og tage fat i de mennesker, der har lavet en ulovlig anmeldelse af, hvad der er foregået. Men altså, det gør de jo ikke, og som jeg siger til, de beskytter vores kriminelle system. Og det, de har tid til, det er at standse os, der advarer, hvad der foregår, og kommer ind og fortæller de her mennesker, hvad de er gang i. I stedet for at gå ind og anholde de her forbrydere, eller bruge deres tid på at anholde de kriminelle forbrydere i Folketinget. Ja, jeg vil gerne puste. Så har I det godt med at tjene det her system, der dræber og skader folk med de påståede coronavacciner? Det behøves jeg ikke. Eller synes det er lidt mærkeligt? Det behøves jeg ikke stå til regnskab for dig for. Så nej, men du har altså hele Danmarks befolkning at stå til regnskab for. Ja. Og når der kommer en endelig dom... Når der kommer det en... Nej, du tjener det. Du tjener nemlig regenten. Nej, du tjener nemlig regenten. Du har ikke noget ansvar over for den danske befolkning? Nej, slet ikke. Intet ansvar over for den danske befolkning? Ikke hele det danske befolkning. Nej, det har jeg ikke. Noget af den danske befolkning? Nej. Ja, lige præcis. Og det er det samme, man gjorde den danske. Der lavede man kriminelle ting, fordi man bare fulgte... Husk alt, hvad du kan. Lidt op, jeg skal lige have været. Pust, pust, pust. Det var ikke nok, eller hvad? Jeg synes, det er fint. Jeg plejer at bygge lidt før, men jeg kan prøve igen, hvis det er. Så problemet er, at I beskytter det her syge system. Har du drukket alkohol? Ja. I dag? Ja. Ja. Har du drukket alkohol i dag? Ja. Okay, sej nok. Det tror jeg ikke, man måtte have på arbejde som patient. Så 191.000 indberettede skader på grund af de påståede coronavacciner. Og I synes, at I får det der retfærdiggjort ved at standse mig, der oplyser.
Nej, du er ligeglad. Du er ligeglad. Er du ikke forholdt dig til, hvad der foregår kriminalitet i Danmark? Men man har altså lovet folk med i et, et eksperiment, og man brød en Nürnberg-gruppe. Hvorfor har I interviewet ikke nogen, der gerne vil interviewe i stedet for interviewe? Det er fordi, I er medskyldige i det, der foregår, ja. Det er jo ikke... Ja, I er medskyldige. I tjener jo det her syge system, der render rundt og gør de her ting. Og i stedet for at gå efter de forbrydere, der er med i det her, så gør I altså det at stanse mig og behandle mig som en forbryder afsted. Og det er jo et problem jo. 193.000 indberedte skader. Du vil ikke høre på det. Du har indtaget alkohol, men ikke over det tilladt. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan godt finde ud af alkoholgrænsen. Skal I hjem og skamme jer, eller hvad skal I? Det burde I jo. Må jeg få mit kørekort tilbage? Så jeg har også mit kørekort, men du er velkommen til at skrive ned, hvem jeg er, selvom det ikke er noget, der ja, der er jo læge til sted, og det skal der jo være ifølge sundhedsloven, men det er politiet jo ligeglad med, at vores kriminelle systemer og deres håndlanger bryder loven. Det, de har travlt med, det er dem, der er i modsystemet og fortæller, hvad der foregår. Dem er de rigtig meget ude efter. Og det er jo ærgerligt, fordi at man gjorde faktisk det i 2. verdenskrig. Man brugte det tyske politi til at anholde kommunister, og derefter så anholdt man det tyske politi og sendte dem i koncentrationslejre. Og vi tror, at verdens rigeste mennesker har andre hensigter med dansk politi, end man gjorde i 2. verdenskrig. Så er I godt naive. Så I er altså, ikke for at fornærme jer, men I er altså nogle af de her nyttige idioter, man bruger til at skade og dræbe en masse danskere, fordi I tjener det her system. Nej, det gør jeg. Jamen, det er bare en betegnelse af folk, der har den funktion og gør, som I gør. Og I skal vide... Nej, det er det ikke som sådan. Jeg siger også ikke for at fornærme jer. Men I skal jo vide, at det er også jer og jeres børn, man vil dræbe. Det er også jeres land, man vil ødelægge. Hvorfor interviewer du også, når vi ikke har lyst til... Det gør jeg heller ikke. Jeg står og fortæller dig. Jo, det gør jeg, for du er med i det her. Du hører, hvad jeg siger, og det er jo et problem med politiet. Hvis du skulle gå op og konfrontere det... Nej, det gør jeg overhovedet ikke. Jeg synes, det er bare mærkeligt, at du har sådan en adfærd, du ikke har ved at høre på, hvor mange der skader og dræbte. Så du synes alligevel, at du er bedre til med at komme ud og skal stanse mig, end de mennesker, der forgifter folk på løgn om immunitet, som man har brugt et helt år, Jan. Og det bruger man også til at forgifte dig og stikke dig, altså, og man vil fortsætte... Jeg ved ikke, om du bliver stukket. Altså, hvis jeg bliver stukket, så gør jeg det egen fri vilje. Det er nej, ikke hvis du er sat i en frygtstilstand. Nej, du er blevet ind af coronavirus. Det gør jeg helt egen fri vilje. Nej, det, er, det gør du ikke. Du vil aldrig... Er du blevet tvunget til at blive stukket? Jeg mistede mit arbejde, fordi jeg ville lade mig stikke med det her. Jeg var uddannet sømand og arbejdede med det 7 år, fordi jeg ikke ville lade mig teste og ikke lade mig stikke på grund af en forkølelse. På grund af en forkølelse. Ja, det synes du vel nok. Så men fordi jeg ville lade mig stikke og ikke ville tage den påstået eller lade mig teste hele tiden, så kunne jeg ikke fortsætte arbejde som sømand, og det var nogle EU-regler. Så tak. Jeg synes, vi skulle skrive her. Ja, det bliver annulleret, for det er ganske lovligt. Jeg synes, ja, det er faktisk tredje gang, jeg bliver stoppet med det her bagud. Ingen andre har påtalt det her. Jeg synes, vi skal skrive aldrig lige. Det kommer ikke til at ske, ja. Hvis du skal skamme dig rigtig meget for at være medskyldig i det her. Det gælder også dine ulige kollegaer der. Fy for helvede, hvor det ulækker, at I tjener det her syge system. Og når synes, det er lallende sjovt og sådan noget. 193.000 indberettede skader i Danmark indtil videre. Og det synes du bare er morsomt. I skulle fandme til at kæmpe og skamme jer, I to. Ja, det er for helvede. Fy for helvede, Jan. Lad mig lægge hånd på mig for anden gang. Skam jer rigtig meget.